Jeg hedder Anders Kjærulff. Jeg får ofte det spørgsmål om, hvordan adskiller jeg mig fra de andre kandidater. Det er et godt spørgsmål heller ikke. Jeg står nu hernede ved syd for stationen ved Vellivs parkeringsanlæg. Lidt goldt, modernistisk arkitektur. Og en af de sager, jeg er virkelig glad for at have været med til at løse de sidste 4 år, er, at jeg har plantet grønt. Jeg peger ned på det her træ her, som jeg har plantet personligt. Det skal lige have noget gødning. Når det så vokser op efter 6 år, så vil den her facade her være erstattet med et grønt udtryk, som falder i ét med de omgivelserne. Hvis nu det havde været SF, der havde haft absolut flertal, jamen så havde vi her haft cykelstier i stedet for, og hvis det var et radikale, jamen så havde vi sikkert haft en café med smeltboller. Så derfor, stem personligt på Anders Kjærulff. Jeg er garant for, at denne kommune fortsat bliver et grønt åndehul. Tak.